Ask White Dogs, jeg synes, det er et super forløb her, vi er i gang med lige nu. Fordi at når man kommer herind i biografen, og man sætter sig ned her, det er en helt anderledes stemning. Man sætter sig på sin plads, og så lige pludselig så kommer der et kæmpe lærred med en video, der er super spændende. Efter man har set den video, så kommer der en op, der er velinformeret på emnet, og fortæller en masse om deres oplevelser. Hvad de ved, og det synes jeg er super. Man får lov at stille spørgsmål, man får lov at virkelig komme ind i emnet, og virkelig se på den anden side, man måske ikke er vant til. Og jeg synes, det er super dejligt, og jeg er virkelig glad for, at vi har fået lov til at være med i det her forløb. A lot of people don't really understand how it is to live under occupation. For me personally, it's very important to be here and to tell you my personal story, to hear more and understand more what a lot of Ukrainians go through right now. ابني شو اخباره؟ والله واحد دي انت خيتشا والله دي انت خيتشا. Ingen af os vidste her, at det var sådan så barsk over i Tjetjenien. Man slet ikke kunne blive dødsdømt, og man blev tortureret for at gå ud på gaden og se ud, som man ser ud, og være, som man er. Noget, som kom igen og igen og igen, det var det der med had. Og det passede mig perfekt. Fordi jeg var også fyldt med had. Og det skyldtes ikke samfundet herovre, men det skyldtes bare alt det, jeg havde taget med mig i bagagen fra barndom. Nu er jeg typen, som nemt kan føle mig meget hjælpeløs på en eller anden måde, hvis jeg ikke sådan kan gøre noget ved en situation. Derfor kan Ask White Dogs være vigtigt for mig, fordi at det kan hjælpe mig eller inspirere mig. Jeg synes helt klart noget af det, der har gjort mest indtryk, er at se det med egne øjne, fordi man hører jo om det i radio og tv og nyheder osv. Ikke? Men virkelig at se forholdene, de her flygtninge lever under, mens de er i det, det har virkelig gjort indtryk. Jeg er lærer for en specialklasse, altså børn med ADHD og autisme. Når vi så kommer tilbage igen, så har vi den her diskussion om, hvad er det, vi har set. En rigtig god måde at pakke verden op for de her børn, som har deres egne udfordringer. Det er tit, når vi kommer hjem fra når vi har set de her film, at vi får sådan en lang god snak om det, fordi i vores klasse er vi sådan ekstremt gode til at snakke om tingene, vi oplever. Det har været et tillæg til vores samfundsfagsteam, hvor vi kan snakke om, hvad der egentlig foregår rundt omkring, og hvordan man bruger menneskerettigheder, og hvilke steder man ikke har så mange af dem. Man får også øjnene op for, at ude i verden er bare nogle steder, hvor det er bare ikke på samme måde. Jeg er helt sikkert enig i, at jeg har fået øjnene op over en anden virkelighed, end jeg var klar over. Der er utrolig meget misinformation på de sociale medier. Filmen viser et klart billede af, hvad der sker, hvordan det sker, og hvordan folkene involveret har det. Så vil jeg sige, at det var utrolig vigtigt.